Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag vil jeg gøre noget super dumt med en faktisk håndje. Åbner lige. Jeg skal drikke det, og så skal jeg spytte det ud med det samme. Ja, det bliver meget dumt, men lad os prøve det. Ja. Det var bare det. Og nu tænker vi løber hen til min far og meget få sekunder. Jeg er så hurtig. Jeg har nået det. Jeg har nået det. Og der er der en lille hund. Kan du sige hej? Hej. Den her lille bassmand. Ja, han er så sød. Skriv i kommentarerne, hvis han også er sød. Og jeg nåede det. Jeg kan lige se min far. Sig hej, far. Hej,